Vi har den her reaktion, som I kan se her, hvor vi skal bestemme oxidationstallene. Vi har de her 6 punkter her, vi skal følge, hvor punkt 1 det er, at vi skal opskrive reaktionsskemaet uden koefficienter. Og det er det, vi har gjort her. Og så nu her skal vi så bestemme oxidationstallene, og så se, hvad det er. Og det kan I se her, som jeg har skrevet med blåt, hvor magnesium det har 0, det har 5, det har plus 2, og det har 4. Efter det skal vi så finde ud af, hvor meget de går op og ned med oxidationstallene. Der kan vi se her, at magnesium går op med 2, fordi det går fra 0 til plus 2, og natrium det går fra plus 5 til plus 4, altså går det 1 ned. For at finde ud af, hvad vi skal her, så skal vi gange, for at få ens herover, skal vi gange med over kors. Så vi siger 2 gange 1, det giver 2, og 1 gange 2, det giver 2. Nu, når vi har fundet det her, så skal vi ned og lave det her skema, hvor vi så kan se, på venstre side har vi minus 2, på højre side har vi plus 2. Hvor vi så afstemmer med hydrogen her, hvor vi siger, for at få det her til at gå op, for at gå fra minus 2 til plus 2, så skal vi have 4 hydrogener på venstre side, og det samme skal vi altså have på højre side, for at det er ens på hver side. Men for at vi kan ikke kun tilsætte hydrogener, så derfor så er vi også nødt til at tage nogle oxygener på, hvor vi er nødt til at have 6, fordi vi kan se op i ligningen heroppe her, at vi har 6 hydrogener her, og vi kun har 2 hydrogener her, og det skal vi altså have lavet om, og det gør vi i punkt 6. Punkt 6 har vi lavet hernede, hvor vi har tilføjet de 4 hydrogener plus magnesium, og så har vi så sat 2 dem her, fordi så giver det 6, hvor vi så har lavet reaktionsskemaet, hvor vi så kan se, at vi har 2 vandmolekyler her til sidst, og altså har vi 4 oxygen og 2 oxygen her og 4 oxygen her, og det giver altså 6, som vi også har herovre. Og det var, hvordan man gjorde det.